Okay, jeg vil fortælle om TAM, SAM og SOM, som jeg har brugt i løbet af min praktikperiode. Det har jeg brugt, fordi jeg skulle lave en markedsanalyse for USA og England, og jeg så selv har valgt at tage Danmark med ude på mit job. Det hele står på engelsk, fordi at vi taler engelsk ude på arbejdspladsen. Så TAM, SAM og SOM, hvad er det? TAM, det er vores Total Addressable Market. Og i den her kontekst, så er det simpelthen dem, der er 65 plus i det pågældende land. Altså USA, Danmark og England. Så har vi vores SAM, som er vores Serviceable Available Market af vores TAM. For det er ikke bare alle mennesker, der er 65 plus, der kan bruge det her produkt. For det her produkt, det afhænger nemlig af, at kunden kan bruge en telefon. Og når man bliver 65 plus, så kan vi se, at det er ikke alle, der kan finde ud af at bruge en telefon. Og det er altså valgt at kalde digital literacy, som er den procentdel af de 65 plus, der kan bruge og vil operere på en telefon. Så har vi skulle finde vores SOM, som er den procentdel af SAM, vi estimerer, vi kan få fat på at gøre til kunder. Når vi har skulle regne det ud nedenunder, så har jeg valgt at bruge 4 forskellige muligheder, som er 0,5%, 1%, 3% og 10%, som er vores SOM. Altså hvem vi tror, vi kan bruge som kunder. Jeg har regnet ud sådan rent monetært, hvor mange penge vi kan tjene på hver enkelt land, og der har jeg brugt $87 per måned, da det er det, vores produkt ligesom koster. Og i de første tal, vi skal se, der har jeg brugt 12 måneder, de er der et helt år, hver enkelt kunde, og det er så senere rettet til 6-9 måneder af forskellige årsager. Eller faktorer er det ved. Fordi at selvfølgelig er det ikke alle, der bruger det hele året rundt. Der er nogen, der falder fra, og der er nogen, der bruger det længere. Men lad os prøve at gennemgå det. I Danmark, der har vi 1,1 millioner mennesker, som er 65 plus. Så har jeg kunnet læse mig frem til, at det er cirka 12-18%, der har Alzheimers eller en anden kognitiv sygdom, Parkinsons eller you name it, der ligesom, ja, det er cirka den måde, man kan regne ud på. Så vores TAM er 1,1 millioner, og så skal vi finde vores SAM, som så er de 12-18% af de 1,1 millioner, og det er så cirka 165.000 til 220.000. Så skal vi finde vores SOM, som er den procentdel af dem. Så vi tager 0,5% af vores 165.000 til 220.000, som er cirka 575 til 750 users i 0,5% scenarie. Det samme har vi så i 1% scenarie, der har vi så 1150 til 1500, eller 1500 bare. Og så kan vi se her, der er prøvet at regne ud i dollars, for at vise, hvor meget vil vi kunne tjene i hver af de her scenarier. Og ja, det samme har vi så gjort i England. Der har vi sagt, at 12,7 millioner, divideret med, eller 12% af det, det er vores TAM på 1,8 millioner til 2,4 millioner. Så ved vi, at, eller jeg har kunnet læse mig frem til, at cirka 60% af dem kan bruge deres telefon. Det er 1,1 til 1,4 millioner mennesker. Så skal vi tage 0,5% af dem, 1% af dem, 3% af dem og 10% af dem. Så får vi så de her talsatser, der viser, hvor mange penge har vi kunnet tjene på hver. Og som jeg glemte at sige heroppe, der har vi taget 70% som serviceable factor. Altså de har digital literacy, de kan bruge deres telefoner. Og det er fordi vi i Danmark er cirka 90% af dem, der er 65-74, kan bruge deres telefon. Det har vi statistik på. Så dem der er over, der har det været meget sværere at finde nyere tal. Så jeg har lavet cirka slag på tasken, for det er noget cirka estimat. Fra de 90 til de 70. Og England var så dårligere, og så har vi det i USA, de er endnu værre med 50%. Men det er jo ikke sådan så spændende. Så har jeg skulle prøve at lave den her reality check, fordi det kan ikke passe, at alle har de 12 måneder vores abonnement. Og igen, det er svært at finde churn rate på sådan nogle her nye AI subscription-based modeller til ældre mennesker. Men jeg har prøvet at finde lidt, men det er også gamle artikler.
Det er sådan lidt svært. Men, så jeg valgte at gå med 6 til 9. Altså måneder. Så er jeg noget adjustable sum hernede, der viser, hvor meget vil vi kunne tjene i Danmark med de her procentsatser, hvor meget vi kunne tjene i England med de her procentsatser, hvor meget vi kunne tjene i USA med de her procentsatser. Og det er ligesom for at kunne give min chef et overblik over, hvor meget potentiale er der i forskellige markeder. Og selvfølgelig er der størst potentiale i det marked, der har flest i vores samfund. Altså, der er 4 gange så mange i USA, så vi kan tjene 4 gange så mange penge. Men lige når den information skal vi så også holde op til konkurrencesituationen. Fordi der er også mere konkurrence i USA. Så jeg har lavet en konkurrentanalyse. Jeg gennemgår det bare lidt hurtigt. USA, jeg har valgt de 5 største på markedet, der ligesom kæmper om de samme kunder, som vi gør. Det har jeg så gjort i England også. Det har jeg så også gjort i Danmark. Og så har jeg prøvet at samle det her til nogle bullet points, hvad markedssituationen er, hvem er de store på markedet, altså hvor competitive er det, hvor nemt er det at få en entry barrier. Det har jeg så gjort med de 3. Bang, bang, bang. Så har jeg lavet en overall assessment. Hvordan er det? Så vi kan forestille os Red Ocean USA, lidt mere Blue Ocean Danmark. Og det er så fordi, vi har en større public sector, som ligesom er, jeg vil bare kalde det gatekeeper, fordi det er på engelsk, men det er ligesom dem, man skal samarbejde med i Danmark, for at det kan fungere. Hvor i USA, der er der meget mere privat. Og så har jeg lavet sådan en lille, meget simpel graf, der viser det til min chef. Så det er sådan, jeg har lavet markedsanalyse, mens jeg har brugt TAM, SAM og SOM.